Og vinderen af prisen som årets nydanske medarbejder er Akacieparken. Den 2. november blev integrationsprisen 2010 uddelt i cirkusbygningen i København af kronprinsesse Mary og integrationsminister Birthe Rønn Hornbech. Blandt vinderne var Saki Omar, der til daglig arbejder som ungekoordinator i Lejerbos afdeling af Akacieparken i Valby. Han vandt prisen sammen med sin kollega Nahid Yastanyar i kategorien Årets Nydanske Medarbejdere. Og Saki er glad for prisen. Jeg er meget glad for, at vi har fået den her pris med hjem. Selvfølgelig i Akacieparken. Ja. Og det beboerne også rigtig helt vildt og selv glade. Jeg har lavet den her Akacienyt, vi har trykket selv ind. Ja. Så folk, der fik den i Boston, så kunne de slet ikke tro på det. Ej, er det Mette hende der? Hvad med hende, den røde jakke der? I sit arbejde med de unge i Akacieparken giver det Saki lidt ekstra energi at have integrationsprisen hængende på væggen i kontoret. Og så giver det også noget til de unge i Akacieparken, at deres helt egen Saki har fået en stor og flot pris. Det bedste er, når jeg kommer op i klubben, hvor der sidder en hel masse unge, hvor det står der. Der kommer kongen! Jeg tænker aldrig nu op, jeg ikke. Det er jeg sgu ikke, mand. Jeg fik bare den der pris, men... Det er godt gået sagt, ikke? Så kan man sige, at der er rigtig mange unge, der tænker, okay, det er godt. Så skal vi også kigge op til Saki og måske gøre også noget, det han har opnået. Integrationsprisen uddeles af Integrationsministeriet og er blevet uddelt hvert år siden 2002.